Weapon a voluntad. Deploying drone. No, there, fly helicopter. I don't know how to play. Can I? Are you done? You can win. Fine. I'm calling for indirect fire. Copy that. Fire for effect. Kommer der monteret mod os nu, eller? Hold det uden for rækkevidde. Det lyder sådan om, at der er et eller andet, der lige bliver ødelagt. Hvad er det her? Oh crap. That's not good. They got me! Bare lige lege død i 5 minutter. Okay. Så, lad os fandme også god, så. Don't worry, Nicky, you can do it. Jeg kan komme om til dig. Jeg vil meget gerne komme om til dig, men der er nogen, der parkerer en helikopter i vejen. Nå, prøv den. Jeg kan bare gå ned. Jeg prøver. Hey! Hey! Hey, Bøjo. Hey, bare da. De kommer sådan rimelig talstærkt derhen nu. Skal du bare gå udenom? Og jeg er på vej hen mod det der tårn. Sweet. Ja, er der sådan set like lige præcis nu. Oh, well, like, cool dude. Ja, jeg vil bare lige sige det. Skal jeg bare stjæle helikopteren og flyve væk? Hvad vil du gerne med? Fuck it. Stil. Nej, problem, jeg er faktisk hen ved dig om. Jeg er der ved dig nu. Dude. Men. Sgu ikke. Shitballs. Go, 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 go. Go, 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 go. This is power. Yep. That fucking sucks. Nope. Yep. That happened. That's one for a record.